kalder min film. YouTube, med det samme, når I får tid til det. Og Jesper banner. Vi skal lave banekassen. Så skal Jesper af med 1 million i banekassen. Så mange penge har Jesper ikke. Det er sengetid for små drenge som Jesper. Kom så her. Hvor var det? Oh, nisse dreng.